Hej alle sammen. Vores klient er blevet flyttet, så vi har meget tomt tid. Vi ser. Ja, som I kan se, det er Raptoren. Der er ikke nogen kaniner. Og det er sten. Så I kan lige så godt alle sammen. Vi synes det her, ikke også? Jeg er en lukket YouTuber. Bare synes det altså. Ja, jeg er ikke så stor. Men det hernede, hvor alle pigerne var. Ja, det er så godt. Og hvis I gerne vil se, hvor I bor nu, så filmer. Så, og det er min lille søster, der er her. Og hun er nogle gange ret irriterende og dum. Og det er med alle lille søster. Og jeg har 2 lille søstre. Og hvis I ved mange år jeg er 8 år, men jeg bliver snart 9. Og på den første dag, så ligger jeg rigtig mange YouTube-videoer ude. Så her er deres andet hjem. Som I kan se, der er nogle... I kan se nogle derovre, hvis I kan. Eller sådan, der er en hel masse ting. Og min hund. Min hundi. Hundi. Kala. Hundi. Kan du kigge? Kan du kigge? Hundi. Nej. Og som I ved, altså... Jeg ved ikke, om det bliver en lang YouTube, men... Ja, måske kan vi komme ind til en anden dag, en anden YouTube-video. Måske lægger jeg den ud en anden dag, og... Vi ses forhåbentlig. Hej.